Min nye roman, Meter i sekundet, handler om en kvindelig hovedperson, der flytter til Vestjylland, fordi hendes kæreste får job på en højskole. Og hun skal så finde sin rolle som påhæng i det her fællesskab, som hun jo mest af alt er en statist i. Hun begynder at skrive slagsange i smug, en slags anti-højskolesange, og arbejder som orakel i den lokale brevkasse. Og selvom hun egentlig synes, hun er meget god til at give råd til andre, så har hun selv svært ved at finde rundt i vestjydernes korte sætninger og lange pauser.